Lasse, du er i gang med at forberede dig til det med skills i, som kok. Hvad er det helt præcis, du skal lave? Jamen, der blev tilsendt en opgave fra selve skills af, som vi skal så udarbejde en menu ud fra. Og så lave noget mad, der egentlig bare smager godt. Og så skal vi fokusere på håndværket. Så det vil sige, at vi skal bruge traditionelle teknikker, og vi skal holde os væk fra alle de der fine pulver, man kan lave geléer af. Så det er håndværket, der er i fokus her. Vil du afsløre en lille smule af, hvad du er i gang med at lave? Jeg kan se, der er noget kartoffelmos, der står her. Ja, det er en ganske simpel kartoffelmos med noget gammel knas, som der er et krav fra selve skiltag, som vi skal have med. Så derfor så har jeg valgt at putte den i en kartoffelmos. Ja. Hvor meget tid får du til at lave konkurrencen? På konkurrencen der har vi 6 timer først til at aflevere hovedretten, og så derefter så har vi en time til at aflevere desserten. Og du skal lave både hovedretter og en dessert? Ja, det skal jeg. Jeg skal lave begge. Hvordan kommer desserten til, hvis du har nogen idé om det? Ja, det har jeg en meget specifik idé om, og det er fordi, at Skills også har givet krav dertil. Der skal være noget, der hedder en charlottekage på, så det skal laves. Hvor meget tid du har brugt på at forberede dig til det her mesterskab, der kører næste fredag? Altså, jeg fik at vide, at jeg skulle med mandag i den her uge. Og i går i forgårs, der har jeg trænet sammenlagt i 20 timer, 21 timer. Og i dag der når jeg nok op på en 12 timer. Og sådan vil det nok fortsætte de næste dage op til torsdag. Er du spændt på at skulle deltage i konkurrencen? Ja. Hvad bliver det sjovt ved at skulle være med dernede? At det er anderledes. Det er en konkurrence, du får lov til at måle op mod andre dygtige elever. Og man får egentlig bare lov til at lave noget godt mad. Og så er det bare en fed oplevelse med masser af erfaring i.